Hvad er forskellen egentlig på et almindeligt infrarødt saunatæppe og rød lysterapi med near infrared lys? Det klassiske infrarødt saunatæppe bruger det, man kalder for infrarødt lys, som er usynligt og primært arbejder med varme. Derfor er jeg begyndt at bruge Nordic Therm Red Light madrassen fra Fit & Fun, som kombinerer rødt lys og nær infrarødt lys i en enkelt behandling derhjemme. Den er designet til hele kroppen og kan være med til at understøtte øget cirkulation og muskelrestitution. Det, der gør dem oplagt, er, hvis man er ude efter sved, øget blodcirkulation, saunaeffekt eller bare afslapning. Men rød lysterapi med near infrared lys er noget andet. Den kombinerer nemlig 2 forskellige typer lys. Det synlige røde lys arbejder primært med huden og kan blandt andet understøtte kollagenproduktionen. Near infrared lyset er derimod usynligt og trænger dybere ned i kroppen til blandt andet muskler, led og væv, og er derfor særlig interessant i forbindelse med restitution og smertelindring. Så det handler egentlig ikke om, at den ene teknologi er bedre end den anden. FAR infrarødt lys er oplagt til varme, sved og afslapning, mens rød lys plus near infrared lys er interessant, hvis fokus er hud, muskler og dyb smertelindring og restitution. Og det er netop den kombination, du får med Nordic Therm Red Light madrassen fra Fit & Fun.